Nu har vi så inviteret noget af virkeligheden ind i forhold til, at vi som interesseorganisation prøver at påvirke. Det er jo noget af det, som du har talt om her. Vi har bedt tre kommuner, tre politikere, beskrive tre udviklinger. I kan se dem deroppe. Også her, der vi kunne have valgt mange. Men de her kan noget særligt. Jes Lunde kommer på lige om lidt. H.C. Østerby fra Holstebro og Gine Mandrup. Og det slog mig her, da jeg skulle forberede mig på det her, at jeg har faktisk haft nogle rigtig fede kulturoplevelser i alle tre kommuner. Og jeg kommer garanteret igen. Men det er jo nok ikke for min skyld, de gør det. Men det kan vi høre noget mere om. Jes Lunde fra, du er jo også vært her, rådmand for kultur og sundhed i Aalborg Kommune. Tak, fordi du vil komme og berige os. De har også kun fået 10 minutter til, og så vi også får tid til at snakke. Men undervejs har I stadigvæk mulighed for at gå ind på dbtop22.dk og stille spørgsmål, og så prøver vi at samle op. Nej, det var den forkerte. De ligner ellers hinanden, var. Det må man sige. Tak for det, og tak for lejligheden til at komme og tale for jer i dag. Det er jo det bedste sted af alle at være. Danmarks vigtigste kulturinstitution, uden sammenligning overhovedet. Så det var ikke nogen overdrivelse, da min borgmester startede dagen med at sige, jeg elsker jer. Jeg er sikker på, at vi alle sammen elsker bibliotekerne. Det er så vigtig en institution for os. Det, jeg skal sige noget om, det er, hvordan vi udvikler med kultur. Og her har I forløbig et billede af en del af Aalborg op på skærmen. Som min borgmester Thomas Kastrup sagde allerede fra starten af dagen, så har vi udviklet en havnefront, hvor der er en perlerække af kultur derhen af. Der er Musikkens Hus, der er Utsundcentret, der er Nordkraft. Nordkraft er i sig selv en fuldstændig genial konstruktion. Et tidligere kraftværk, som nu er omdannet til en kulturinstitution, hvor masser af foreninger herhjemme. Og det kan være, at det er der, Michelle har fået sin kulturoplevelse. Det kan også være et af de andre steder. Vi har nemlig mange tilbud nede i Langshavnen. Så det er kulturen, som helt klart har været med til at udvikle byen dernede. Og være med til at trække Aalborg i en anden retning, end det det var for 30-40 år siden, da jeg kom til byen. Der var det jo sådan meget industripræget, gammel industri, tung industri. Det er det ikke længere. Det er en moderne kulturby, som vi har for os. Det område, som I kan se på kortet, hvis I zoomer ind på det, nu har jeg vist ovenikøbet sådan en, der kan gøre det. Det område her, det er der, hvor den gamle spritfabrik lå. Rød Aalborg, som I helt sikkert også kender. Og det er et område, som vi også er i gang til at omforme til et område, som skal betyde meget for kulturen. Vi etablerer fra kommunens side en kunsthal dernede. Vi vil meget gerne flytte Aalborg Teater derned i nye rammer. Det kræver, at staten opper sig lidt, fordi det er jo deres teater, så de bør også være med til at finansiere det. Og så kræver det også forskellige andre ting, som vi har i gryden allerede. Hvad skal der så til, for at man kan få kulturen til at være med til at trække en udvikling af en by? Ja, der skal være en fælles vilje til at løfte kulturen. Og det gælder jo blandt andet i byrådet selvfølgelig, at det skal være forankret. Det er, at man skal være parat til at prioritere det, også økonomisk, når det kommer til det. Skaffe de nødvendige bidrag fra kommunens side. Vi klarer det ikke uden mange af de gode sponsorer, der heldigvis også findes i det her kongerige. Men det er jo vigtigt, at kommunen også selv lægger sjæl i det, og også lægger penge i det, og det ved de sponsorer, vi skal have ombord altid. Vi skal være nysgerrige i forhold til, hvad kulturen kan og skal. Vi skal have mod til at træde nye veje, og eksperimentere og åbne vores kulturinstitutioner op over for omgivelserne. Vi skal være til stede der, hvor borgerne er, fra barn til gammel. Vi skal være nysgerrige på hinandens kompetencer og forståelser. Vi skal være gode til at koordinere, skabe synlighed, og søge viden og idéer i partnerskaber og borgerinddragelse. Og for bibliotekerne betyder det her selvfølgelig en masse. Vi har i DNA'et i Aalborg et slogan, der hedder, vi udvikler os sammen. Det var noget, der blev udviklet for nogle år siden i en lang og inddragende proces, hvor man havde både borgere, erhvervsliv, foreninger osv. i sving. 5.000 inputs kom der i den proces, og det krystalliseres ud i den sætning, der hedder, vi udvikler os sammen. Og det betyder, at bibliotekerne skal være på banen hele tiden. De skal samarbejde lokalt og nationalt. De skal tage masser af initiativer, bogcaféer, læseklubber, guided fælleslæsning, skrivekunst. De skal være nærværende lokalt.
de skal bidrage, som vi også har hørt om fra formandens side lige for et øjeblik siden, til den demokratiske dannelse, til fællesskab. Det er jo helt fantastisk, at vi har en kulturinstitution, der gratis tilbyder viden, oplysning, litteratur, musik. Jamen det er jo unikt, det er bare så beundringsværdigt, at vi har sådan noget. Læsekultur, sprogudvikling, og også bidrage til, at der bliver en større forståelse mellem os mennesker, ved at man møder mangfoldigheden, uanset om det er litteraturen, eller det er i de mennesker, der kommer og benytter biblioteket. Fordi biblioteket er jo lige præcis for alle, fra 0 til 100 år, og uanset etnicitet osv. Vi har en kulturpolitik i Aalborg. De grønne slides her, de grønne linjer her, det er dem, der matcher det her med, at kulturen den er med til at udvikle. Vi ønsker nemlig, at kulturen er med til at skabe en levende kommune, både ved de store fysiske institutioner, som vi har etableret som perlerække ned på havnen, men også det, at vi understøtter udviklingen af et kulturliv, hvor vi ikke kun er kulturformidlende, ikke kun er kulturoplevende, men også kulturproducerende her i Aalborg. Det gør vi blandt andet ved at støtte vækstlagene i vores kultur. Det har vi indrettet nogle særlige muligheder for i noget, vi kalder huset og Korma, den institution, vi har der, hvor vi prøver at udvikle det nye talent inden for eksempel rytmisk musik. Giv dem mulighed for at møde nogen, som kender til det at arbejde i den branche, og kan være med til at understøtte dem både kvalitativt og i forhold til den viden, man skal have omkring formidling og markedsføring, og hvad der skal til, hvis man overhovedet skal overleve som kunstner i den verden der. Sådan nogle ting går vi meget op i. Vi laver meningsfulde partnerskaber mellem vores kulturinstitutioner, og vi satser på, at børn og unge skal møde kunst og kultur af høj kvalitet. Og så arbejder vi med lighed i kulturen. Vi sørger for at indrette os sådan, at alle har en god chance for at komme til at opleve det. Endnu en teksttung planche, vi har her om hvad vi kan med kulturen. Jeg skal ikke læse det hele op, men bare sige, at det er vigtigt for os hele tiden at åbne alle vores tilbud op, sådan at alle grupper i samfundet har en fair chance for at benytte sig af det. Et godt eksempel er vores festival Ordkraft, som borgmesteren også nævnte her fra starten af dagen, hvor borgere har mulighed for at komme ind og opleve højklasse litteratur og møde de forfattere, som har skrevet bøgerne, og komme i direkte samspil med dem, stille spørgsmål til dem. En fantastisk succes, som vi har gentaget år efter år. Og så har de jo også en aktiviteter imellem de her årlige festivaler, så har de masser af aktiviteter ude med skriveskoler og forfattermøder osv. osv. Vi bidrager fra bibliotekernes side med endnu flere ting, sprogfitness, festivaler, bogcaféer osv. I kan læse det på sliden her, masser af ting, som vi har i gryden hele tiden. Og noget af det, som vi også er noget stolte af, ikke mindst i en forvaltning som den, jeg er rådmand for, som hedder Sundheds- og Kulturforvaltningen, det er, at vi forener også sundhed og kultur. Man kan spørge sig selv, kan vi stille krav til kulturen om, at de arbejder med sundhed? Ja, det synes vi i Aalborg godt, vi kan. Vi skal selvfølgelig ikke sige til dem, hvordan de skal gøre det. De har fuldstændig kunstnerisk frihed. Men det er vigtigt for os, at de hjælper med til at arbejde på det. Og det er der, vi har vores program med kulturvitaminer, hvor vi indtil videre har haft 500 unge mennesker, som har været ramt af depression eller angst eller andre dårlige ting i livet, igennem et forløb, hvor kulturen, både bibliotekerne, men også de andre store kulturinstitutioner, rækker ud og åbner op, trækker de her mennesker ind, giver dem en oplevelse, både i form af den kultur, de kan være tilskuere til, men også selv at få lov til at prøve noget af det. Og det har en fantastisk virkning på dem. Det gør, at de meget nemmere i deres eget liv bagefter kan ture komme ud af busken, kom væk derhjemmefra, kom ud og være noget i forhold til andre mennesker, interagere med andre mennesker, bare det at tage bussen, og med tiden også det igen at kunne blive arbejdsmarkedsparat. Det opnår vi faktisk ved at bruge kulturen til at flytte mennesker. Det er en fantastisk god succes, vi har der. Biblioteket er selvfølgelig meget med på banen i det, også i forhold til en masse flere ting, som jeg har nævnt på sliden her, som jeg ikke når at læse op alt sammen, men masser af brugprogrammer, som vi engagerer os i, sådan at alle kan nyde godt af de gode tilbud, vi har. Ambitionen er, at alle skal kunne få lov til både at opleve den kultur, de kan blive præsenteret for, og også at de selv, mange af dem, får lyst til at prøve sig selv inden for det univers, der. Nu synes jeg, den går i selvsving her. Så derfor slår jeg over på den her slide i stedet for, og siger at til sidst her, at vi har prøvet at måle på i Aalborg, hvad kulturen egentlig betyder for folk. Vi har lavet noget, der hed en tilbageløbsanalyse for nogle få år siden. Og det viste sig, at den, der var topscorer for, hvad der var vigtigt for, at folk synes, at Aalborg var et godt sted at bo, det var kultur.
34% af dem, der svarede, at det var det vigtigste. At det overgik alt andet. Vi gik ellers og troede, at det var måske skoler, der var vigtige. Det var måske infrastruktur. Det var måske kommuneskatten. Hvad ved jeg? Glem det. Det er kultur, der er langt det vigtigste. Det står i et mærkeligt modsætningsforhold til, at når vi så snakker valgkamp, så er det stort set fraværende. Men hvis vi rigtig spørger folk om, hvad der er vigtigt for dem, så er det faktisk kultur. Tak. Ja, det kan jo godt være, det var for min skyld, I laver kultur, fordi at hvis I gerne vil have mig til at flytte til, er det jo åbenbart noget af det, som er afgørende. Kultur kan mange ting, og det er det, vi prøver at skildre ved at have de her tre forskellige måder at betragte kultur på, når man udvikler en kommune. Nu står jeg, der står du, H.C. H.C. Østerbø fra borgmester i Holstebro har lovet at give os en tidsrejse i, hvordan man faktisk har tænkt kultur som et udviklingsparameter. Over Vestbo. Ja, tak. Og det er så lidt andet oplæg, end det, vi lige har hørt. Undskyld, jeg står med min mobiltelefon, men det er fordi, at jeg er ved at sende en fødselsdagshilsen til Michael Steen Hansen, der i dag bliver 54 år. Og nu har jeg været i det her forum rigtig mange år, før jeg blev borgmester. Så det ligger nogle år tilbage, og jeg kan huske, at det var altid fantastisk at være sammen. Det var den her fætter- og kusinefest, og så var man rigtig god til fest om aftenen. Og så siger jeg ikke mere, Sten, men du er i barn, kan vi så sige. Nå, jeg vil lige starte med en kort historie tilbage i 70'erne. Der er nogle få stykker af jer, der sidder her, der kan huske lige så langt tilbage som mig. Der var der en film, der hed Casablanca, med Sylvester og Clausen. De to, det er jo sådan et par banditter, der hele tiden laver lyssky affærer. Politiet var på jagt efter dem, og en sen nattestund, da de landede langt ude på landet, og har godt rundt i hovedet, da de står op næste dag, har drukket tæt. Og så står de op, og Clausen, hvad hedder han, Sylvester, han kigger ud og åbner døren, og så siger han, Clausen, skynd dig, kom. Gule kornmarker, det er så skønt på landet. Og Clausen, han kom lidt rundt i hovedet, gned i det ene øje, så sagde han, det der, det er prioritet og pandebrev hele lort. Og hvor siger jeg det? Det siger jeg, fordi det er jo der, hvor vi startede lidt tilbage i Holstebro Kommune. Tilbage i 50'erne. Stor arbejdsløshed, lav uddannelse i borger, altså blandt borgerne, var ligesom klemt ind imellem tekstilindustrien i Midtjylland og teknologien omkring BO i Stor. Vi havde Færk Tobak, som jo det der grundlag er for den Færkfond, der støtter os på mange måder og støtter os rigtig meget i kulturen den dag i dag. Jamen det var der, hvor hver tiende af Holstebros borgere var ansat, ufaglærte. Så på den måde var vi en industriby. Der var der en borgmester og en kommunaldirektør i starten af 60'erne, der sagde, hvordan vi skal gøre et eller andet for at lave om på det her. Fordi det, man kunne se, det var, at vi var ved at begynde at tabe. Vi gik tilbage befolkningsmæssigt, og vi tabte uddannelser, og vi tabte simpelthen de højere veluddannede. Så det, man gjorde, det var, at man gik ind og sagde, at vi skal satse på to ting. Vi skal først og fremmest satse på kultur, og vi skal satse på uddannelse. Og det betød så, at man jo prøver at sætte en bevægelse i gang. For det første, så skulle man have en politisk enighed om det. Det havde man rent faktisk. Og dengang, det er mange penge nu, der fandt man 3 millioner, som skulle bruges på forskellige måder til kulturindsatser. Fordi på det tidspunkt var der jo ikke noget med, at der var noget, der genererede noget tilbage fra staten. Det kom først senere, hvor der blev den første kulturminister tilbage i 1966. Så det, der sker, det er, at man sender en person, man laver en aftale med Ny Carlsbergfondet, man sender en person til Paris for at købe et stykke kultur, et stykke kunst, som skal op og stå centralt i Holstebro by. Det skal være startskuddet. Det næste er, at derefter skal det investeres i meget mere kunst, og det skal ud i det åbne rum. Kunsten og kulturen skal ud, hvor borgeren er. Og så sker der jo det, at man køber Alberto Giacometti's meget tynde skulptur, det er de så for det meste. Maren over vogn, altså kvinde på kære. Må lige se en hånd på, hvor mange her kender, eller har hørt om Maren. Ej, det gør mig helt varmt om hjertet. Er I klar over, hvor hun er værd den dag i dag? Hun blev købt for 210.000, hvoraf de 60.000 var betalt af Ny Carlsbergfondet. Det var mange penge dengang. I dag er hun forsikret for 600 millioner.
Og hun har to brødre. Den dyreste af dem blev solgt i en privat samling i New York for omkring 800 millioner danske kroner. Nå, men tilbage til, at så kom Maren, og hun blev så lige gemt i et par måneder, fordi der skulle være kommunalvalg, og borgmester, han blev jo alligevel lidt bange og tænkte, hold nu op, hvis det går helt galt. Så hun blev gemt i et eller andet kælderværelse indtil det var over, og så kom hun frem. Og det der magre lille hyl af en Maren, jamen folk de sagde, jamen hold nu kæft, hvad er det, vi har fået for de penge? 210.000 kroner. Historien går på, at man lader madpakker ud og så videre, for at Maren hun skulle vokse lidt større. Og hun blev sat ned foran sognekirken, og så senere kom hun op foran det gamle rådhus, som hun er i dag. Men det her, det er jo en rigtig god historie. Det er også den, vi bruger, fordi bare lige for at gøre Maren færdig, så blev hun jo på et tidspunkt så lidt vandaliseret, og så laver vi jo, og så kom snakken, skal hun så ind og stå på museet, ligesom hvis det var Mona Lisa på Louvre, altså så var det jo kronjuvelen. Nej, selvfølgelig skulle hun ikke det. Og det var vi politisk enige om. Så Maren fik sin egen elevator ned under jorden om aftenen, op igen næste morgen, og vi sang, og så lavede vi en konkurrence, hvor man skulle lave en hymne til Maren, og det har så været sådan siden. Og det er for at fortælle, at det der, det stod borgerne jo sammen om. Så kom Rodin Teater fra Oslo tilbage i 66, og så kom hele den kulturprofil og uddannelse med gymnasiet osv., det startede. Det, jeg står og siger her, og som vi så har bygget op af år, det jeg mener med det, det er, hvis ikke der har været nogen, der har truffet et politisk valg på et tidspunkt, så er min tese, så har Holstebro aldrig været der, hvor vi er i dag, med befolkningsudvikling, altså befolkningstilvækst, med via university med 2500 års studerende, med en helt anden uddannelsesmasse i vores befolkning. Altså, vi ville have været et helt, helt andet sted, end vi er. Og det her, det kan jeg kun sige, det er noget, jeg tror. Men jeg tror faktisk, at det er rigtigt. Men hvordan sørger man så for at fastholde, når man er kommet dertil? Jamen altså, hvis vi kigger på det i dag, så er det en ting, som sidste oplægshold også var inde på. Det allervigtigste for mig, det er, at der er politisk enighed. Hvis vi politikere, vi begynder at løbe i hver retning, hvis vi begynder at sige, at nu er vi til at spare på kulturen, og det bliver slagsmål, så har kulturen tabt. Så har den tabt 100%. Vi har været enige, selv mens der var finanskrise. Og det kan I godt huske alle sammen, hvor meget vi skulle spare. Selv vi skulle spare 100 millioner det første år, kan jeg huske. Så tror jeg næsten ikke, vi sparer på kulturen. Men på samme tidspunkt, der satte vi Dansk Talentakademi i søen med 5 forskellige kunstarter, og hvor vi i dag så har opbygget et der går cirka 140 nu på de uddannelser, og tager en af de 5 kulturretninger, der er. Så det, jeg mener, det er, at hvis man er lidt bevidst om det her, så kan man rent faktisk også, så kan man godt fortsætte den udvikling, men man skal arbejde med det hele tiden. Så igen, politisk skal vi være enige, og så skal vi sætte os nye dagsordner. Og det tænker jeg lidt, der er vigtigt. Fordi kulturen må ikke sidde fast. Vi, selvom vi siger, at vi har de samme rammer, ja, men vi kan da bevæge os meget inden for de samme rammer. Vores bibliotek i Holstebro er blevet, for 6 år siden lavede vi noget nyt, hvor der hele tiden var det der med at man skulle selv kunne gå ind på biblioteket, og der var ingen til at bemande en. Så når vi gik den anden vej, på 6 år nu har vi bemandet vores bibliotek fuldstændig 7 dage i ugen. Vi har fået så mange flere aktiviteter ind, vi har fået så mange flere mennesker ind i det hus. For det er jo, som der bliver sagt, det er jo kulturhus. Det er moderne kulturhus, moderne forsamlingshus, som er for alle borgerne. Og det er det sted i vores kommune, der bliver brugt allermest. Så den skal ikke holde lukket, den skal da være åben. Så for de samme kroner, for de samme hænder, de samme mennesker, personale, så lader vi vores hverdag om og strak der nu over 7 dage. Og det har vist sig, at det har været fantastisk. Det har også været et godt engagement for personalet, for de har jo kunne se, hvad mere er der sket, hvad mere er der kommet til i vores biblioteksvæsen. Så jeg tænker lidt, man skal bare ikke være bange for, fordi vi kan godt nå ud for de rammer, vi har. Det er ikke altid et spørgsmål om at få tilført mere, det er også et spørgsmål om, vi kigger og ser, hvordan vi arbejder med tingene. Og så fik vi jo skulderklappet her, da der blev lagt nogle uddannelser ud i landet. Der fik vi jo 2 nye uddannelser, og det må jeg sige, det ser jeg, og det er det, jeg gerne vil slutte med her i det indledende, det var det skulderklap, vi fik fra det, vi satte i gang tilbage i 60'erne. At vi har været tro imod kulturpolitikken hele vejen igennem. Der fik vi 2 nye uddannelser. Vi fik for det første en bacheloruddannelse i musikpædagogik, og så fik vi en kandidat
i dans, fordi vi har hele fødekæden ned fra vores balletbørnehave, og så hele vejen op til professionel dansetrup. Så vi fik som en fjerde turban to uddannelser, starter næste år, og det er vi selvfølgelig godt i gang med. Og ved I, hvad der er bedst for det engang, når vi snakker udflytning af pladser, om det er studie eller det er arbejdspladser, det var, at de to rektorer for de to uddannelser i Aarhus og København, de har rostet i store vendinger. Vi havde ministeren på besøg for 3 uger siden, og de er bare i den grad med til at sige, at vi vil samarbejde. Når det ikke kunne ligge hos os, så er vi glade for, at det kom til Holstebro. Så det vil jeg bare sige, det er den sidste del. Så lige pludselig har vi fået det, vi kan kalde universitetsdel af vores uddannelse til Holstebro i fremtiden. Så jeg bare sige, at vi skal blive ved med at arbejde med kulturen. Det står aldrig stille. Tak for. Tak, H.C. Det kan betale sig, var vel budskabet her. Tina Mandrup, du er borgmester i Lejre. Jeg kom til at tænke på, at det er meget sjældent, at min den mindste, han er 10 år, plager om at komme på museum. Men jeg kom til at have ham med ude i Lejre, du kan gætte hvor. Ja. Og der har han faktisk plaget om at komme igen siden. Så I kan et eller andet. Ja. Det kan vi. Hvad er det nu, I gør, når I tænker kultur i Lejre? Det glæder mig i hvert fald at høre, at din søn han har lyst til at vende tilbage til Lejre, fordi vi kan godt noget. Selvom vi er en lille kommune med knap 28.000 borgere, så har vi alligevel et stærkt kulturelt DNA. Og det takker jeg for, at jeg må få lov at komme og sige lidt om her i dag. Og det er jo så temaet her, når kulturen udvikler, og man kunne jo også have valgt at sige, at vi udvikler kulturen. Men det som der, nu skal jeg lige have den her til at køre fremad der. Ja, kulturen det er jo i alt det, som vi gør. Det er i mellem os, det er når vi er sammen, og det er det, der er med til at skabe en identitet, en fælles identitet og et tilhørsforhold. Det er det, der binder os sammen, både lokalt, vi har 49 små landsbyer, men også på tværs af kommunen. Og det er sådan set det, der skal være drivkraften i at deltage både her og nu, men også i forhold til, når vi i fremtiden, altså det skal være grobunden for, at vi også bliver ved med at udvikle vores kultur. Vi har en vision i Lejre Kommune. Den er efterhånden nogle år gammel, og den er kommet til, ligesom Jes Lunde også sagde, har vi gjort det i samarbejde med borgerne. Og den lever og har det godt. Vi er ved at lige tage sådan et lille eftersyn af den. Men den hedder Vores Sted. Og Vores Sted, det er alt, hvad vi gør. Det er det kulturliv, der leves rundt omkring i vores små landsbyer, og det er også i vores mere, hvad kan man sige, eksisterende i skoler, dagtilbud og foreninger osv. Og man kan jo godt spørge sig selv, altså, når alt er under pres, velfærd er under pres, er kultur så et luksusgode? Og det er klart, det er det ikke. Kultur er simpelthen så vigtig, og det er også et velfærdsområde. Det synes jeg også, vi har hørt her i dag. Man kan i hvert fald spørge sig selv, er det også et velfærdssamfund, hvis man ikke havde det? Altså hvis ikke vi havde kulturen til at leve i daginstitutioner, i skoler, i alt hvad vi gør, så synes jeg faktisk, at det ville være ikke passende at tale om et velfærdssamfund, fordi det er det, og det kommer det til at blive endnu tydeligere i fremtiden, tror jeg, med nogle af de udfordringer, vi står med, som også har været nævnt her, omkring især unge og trivsel. Så det er centralt, og det er vel også det helt centrale i det, at vi er og lever i et demokrati, fordi det er jo også de frie tanker, vi har med os her. Og gennem vores vision, vores sted, der arbejder vi med at styrke kulturen, kan man sige, i to betydninger af ordet. Og det er, når det lykkes, så smelter det virkelig fint sammen. Og kulturen i Lejre, det ser vi ligesom på, at det er, vi har betydning af kulturen, kulturen som det stedbundne, altså det, som dækker over de tilbud, vi har, de rammer, de institutioner osv., vi har,
Og der er det vores opgave som kommune at skabe rigtig, rigtig gode fysiske rammer, så godt som vi nu kan, øge tilgængeligheden, så alle ved, hvor de kan finde dem og hvornår de kan bruge dem. For eksempel det ikke betjente bibliotek, som jo er åbent 24/7. Så er der i den anden betydning af ordet kultur. Det er måden, vi er sammen på. Det er den måde, som vi som kommune understøtter det at være frivillig. Muligheden for, at man kan være kreativ, være det sammen, være det alene, men på tværs af generationer, og også understøtte den læring, som vi har i dagtilbud og i skoler osv., ungdomsskole. Og så gælder det så om, at vi skal udvikle os og dyrke vores interesser netop igennem de kulturelle oplevelser. Det er den måde, vi udvikler vores kommune på. Og jeg kommer med nogle forskellige eksempler her. Der er både et lokalt, et regionalt og et nationalt eksempel på, hvordan at vi skaber sammen. Og sjovt nok, så er biblioteket faktisk den væsentlige partner i alle tre eksempler. Det, I ser her, det er sådan, måske man tænker, et lidt trist billede fra en station. Nu er en station jo altid et spændende sted, fordi man bliver altid nysgerrig på, hvor folk på vej hen. Her der har vi en gammel stationsbygning, som man måske i virkeligheden godt kunne sige, hvad skal den til for? Men den er jo ikke noget i sig selv, det er tydeligt. Men den er noget, når vi ser, hvad det er for ressourcer, der kommer ind i den. Og det er mennesker. Det er mennesker, der skaber kulturen. De skaber den sammen. Og derfor så har vi valgt med vores små landsbyer at indrette gamle bygninger til imødekommende biblioteker, som samtidig som i det her tilfælde, der er det både venteværelse, det er et mødelokale, man lige kan booke, inden man skal videre på arbejde. Hvis man har en, man skal følges med eller ikke skal følges med, så kan man lige mødes. Og så bliver det også brugt af vores daginstitutioner, og selvfølgelig af vores familier, som i god stil tager børnene med op og lærer at låne bøger og være på et bibliotek. Her mødes også en unge og snakker om, hvad det er, de vil med deres kommune. Et andet eksempel, det er bare sådan endnu et lille bibliotek, som hvis man havde kigget på udlånet af bøger, så vil man som politiker med det samme sige, eller administration sige, så skal det nok lukke, fordi det er en dyr foranstaltning at have kørende for hver enkelt bogudlån. Men det er så meget andet. Det her, det er et bibliotek, og så er det et beboerhus. Det eneste, der adskiller de to, det er en mur imellem, og der har været et stort ønske om at udvikle huset her, få noget mere liv ind. Så lige der, hvor man kan se, at Hugo, jungledyret Hugo er, der bliver der simpelthen slået hul i væggen inden længe, og så får vi forbundet biblioteket og beboerhuset. Og det kommer til at være ligesom det første, vi gør. Det, der symboliserer, nu gør vi, er huset forbundet, det er, at vi lægger nogle rigtig flotte gulve, som forbinder de to lokaler, og så er det ellers op til de borgere, som er brugere af huset og bestyrelsen for beboerhuset, og finde ud af, hvordan skal vi kunne omgås hinanden på en god måde. Fordi der skal stadigvæk være fester. Det er altså sådan, så når der bliver holdt en konfirmation eller Mostrianas 75-års fødselsdag, så skal man stadig lige kunne liste ind og låne en bog. Så det bliver spændende at se, hvordan at det kan spænde af. Men det er, det er jo det, der skaber respekt også for hinanden. Og så er det jo et spørgsmål om, at vi bruger vores lokaler også fuldt ud optimalt. Ja, jeg skynder mig videre, fordi vi satser, altså det her med, hvis man skal blive et kulturelt dannet menneske, hvornår sker det? Ja, det sker fra, man er helt lille, og derfor så har vi valgt i Lejre Kommune at sige, at alle børn og unge skal have adgang til kultur, ikke bare oplevelseskultur, men de skal også være skabende i deres i kulturen. Og vi har så lavet det, der hedder Dronten. Og det er et kulturforløb, som er tilbud til alle børn. Alle kommer det igennem fra 0 til 0 år, til de går ud af 9. klasse. Så er der kulturforløb, og det er tænkt ind i planerne i dagtilbudene. Det er tænkt ind i skolernes årsplaner, og det spiller op mod læringsmålene. Så
Det her, det er et super godt eksempel på, at vi kan i hvert fald sige, at vi sikrer alle børn og unge, at de kommer i kontakt med alle genrer, og de kommer også et spadestik dybere. Det er rigtig, rigtig vigtigt for os, fordi det handler om det her med at skabe kulturelt selvværd. En ting er selvtilliden at få at vide, at man er dygtig, når man har lavet en tegning, men det at indgå i kulturen og bruge den, turde tale om den, være ekspressiv med den, det kræver faktisk et selvværd. Det synes jeg også, vi har været inde på tidligere i dag her. Så vi indgår med det her også i Kulturregion Midt- og Vestjylland, og det er bare for at sige, at vi har et mål om, at 35.000 børn og unge, de kommer igennem det her forløb, de her forløb i løbet af deres skoletid og dagtilbudstid. Videre, fordi Tour de France, det ved I alle sammen, 1., 2., 3. juli, så gæster de Danmark, og vi er så heldige, at Tour de France også kører gennem vores lille kommune. De har anden etape starter i Roskilde, og i løbet af 18 minutter, forventer vi, så har de drønet igennem Lejre Kommune, men det afholder os ikke fra at lave en gul folkefest. Og der kan man sige, at vi har ikke sat mange penge af til det her. Der var et minimumsbeløb, vi skulle sætte af. Vi har sat 300.000 af til aktiviteter, til sikkerhed osv. Tilsvarende 300.000 regner vi med, der går op i hvad hedder det, løn til medarbejdere. Men det, der er det fantastiske, det er, at der bliver en kæmpe gul folkefest igennem hele Lejre. Og det er ikke noget, vi har sat i værk. For hvad sker der i Danmark, når der er anledning til en fest og kultur? Så laver man en forening, og derfor så er der selvfølgelig også lavet en forening af borgerne, der hedder Turen i Lejre. Og der har vi sådan set et super godt samarbejde med dem som kommune. Og jeg kan se, nu skal jeg speedsnakke. Jeg har gjort. Det venter vi os selvfølgelig meget af. Men det siger bare noget om, at når man også tør give lidt fri, altså tør slippe tøjlerne lidt som kommune og spørge, hvad kan vi hjælpe med? Så skal det nok komme til at ske. Jeg synes lige, at nu var du, Michelle, du nævnte, jeg er sikker på, at det er det her, din søn, han, ikke fordi vi aftalte det, men jeg kunne forestille mig, at det var lige præcis for den bygning der, den gamle kongehal, som I har været ude at se ude i Savnlandet. Men det er bare for at sige, når vi udvikler, og vi taler udvikling, så er det jo altid noget i et fremtids, altså så ser vi sådan fremad, men vi skal huske, at vi står jo også på en utrolig stærk kulturarv, og det skal vi have med os, og det skal vi være stolte af. Og den kultur, vi laver i dag, og det vi, producerer af kultur i dag, det skal vi jo også være noget, vi er stolte af, eller i fremtiden, at dem, der kigger tilbage, vil være stolte af det, vi har lavet. Så en kommune kan og skal ikke, i hvert fald i mine øjne, forsøge at styre kulturen, men vi skal understøtte den med så gode rammer, som vi overhovedet kan. Og jeg fornemmer, at det er op over. Så det var godt. Tak for ordet indtil videre. Tina, tak skal du have. Det var rigtig godt fornemmet, og det var også godt gættet, fordi det var jo savnlejret lejre, vi havde været i. Der tænker nogle spørgsmål ind, som nok er meget relevante, fordi jeg synes, det er fantastisk at høre jer, fordi I jo i sandhed viser den mangfoldighed, der er i kultur. Og I har her vist tre eksempler på kulturens værdi for jer, jeres kommune og jeres borgere. Men hvordan bliver vi bedre til at inspirere hinanden på tværs, er der en, der spørger her. Det her med, at de paralleludviklinger, som man nogle gange oplever, eller man tager udgangspunkt i sit eget, hvordan gør vi det med at blive bedre til samarbejdet på tværs? Det var der jo bud på. Ja, jeg vil gerne starte det seneste, vi har gjort. Det er, vi har noget, vi kalder kulturel nytårskur. Det vi har haft, jeg har været med i lokalpoliti i 20 år, det var der langt før jeg kom ind. Det handler om, at vi samler alle de kulturelle institutioner med formand og direktør, og så beriger vi hinanden en aften, sådan 2,5-3 timer, i vores byrådssal, om hvad ligger der i pipeline det kommende år, hvordan sådan og sådan og sådan, og så er vi oppe og spise middag sammen. Det lyder meget enkelt, men det er bare for at sige, det er en ud af mange ting, vi gør,
hvor man har mulighed for at mødes på tværs. Fordi det gælder jo om, at vi inspirerer hinanden, men det gælder sandelig også om, at vi bruger hinanden. Og der kan vi jo se, det er der nogen, der er bedre til end andre. Og der er vi jo så også fra kommunens side, fra vores forvaltnings side, med til at skubbe på. Og lige nøjagtigt her er biblioteket jo faktisk en af dem, hvor det er omdrejningspunktet. For det er faktisk biblioteket, der mange gange er med til at facilitere nogle ting. Fordi de netop har den rolle, som de har, at det er så mange, der har berøring med biblioteket. Så i hverdagen, der arbejder vi meget målrettet på, at vores selvejende institutioner, de skal simpelthen arbejde så tæt sammen som overhovedet muligt. Der er faktisk et opfølgningsspørgsmål lige nøjagtigt til dig. Det er, Holstebro er jo også kendt som stærk idrætskommune. Hvordan er det så, at det ikke bare bliver til slagsmålet mellem idrætten og kulturen? Hvordan sikrer I det, når nu er de mødes til de kulturelle? Jamen det er jo, at rent faktisk så har vi jo mange lighedspunkter. Det talentudvikling, vi har lavet i kulturen omkring Dansk Talentakademi, det er jo det talentarbejde, sporten har gjort i mange år. Der er vi jo en af de kommuner, som er med i det. Og det betyder, der vi lærer hinanden, vi har faktisk holdt en konference, der handler om, hvordan kan sporten og kulturen berige hinanden i forhold til talentudvikling, i forhold til, at vi spotter, i forhold til, hvordan... idrætten er jo bedre til at sætte nogle ting på en dagsorden mange gange, end vi har været i kulturen. Så jeg tænker lige nøjagtigt der, at vi som Team Danmark Kommune har rigtig meget at give videre over i kulturen. Og jeg er jo glad for, at Kulturens Analyseinstitut er kommet med, fordi jeg sidder selv i det udvalg i KL, og det er jo noget af det, vi har brugt faktisk ret meget tid på. Yes, du havde også et bud. Ja, jeg er meget enig i det, H.C. har sagt om det med at inspirere hinanden lokalt, men så skal vi jo også inspirere hinanden på tværs. Altså, vi skal jo lære af hinanden. De gode eksempler skal frem i kommunerne. Og hvordan gør vi det? Ja, det gør vi ved at mødes sådan nogle steder som her. Det er jo bestemt et af svarene. Et andet svar er jo, at I er opsøgende på, når I hører om noget, som I gerne vil vide noget mere om. For eksempel det der, vi har kørende med kulturvitaminer, hvor alle vores kulturinstitutioner kappes om at få lov til at melde ind på at tage nogle af de unge mennesker, der har udfordringer i hånden, og få dem bevæget ind i kulturens verden for at give dem noget empowerment. Det er der sikkert nogle af jer, der gerne vil høre noget mere om, og der vil jeg bare sige, stjæl med arm og ben, vi er parat til at fortælle jer alt om det, så I også kan få den samme succes. Det var en af de ting, jeg også tog med, da vi lavede kulturpolitisk træf herop for en måneds tid siden, at der faktisk var nogle af de lidt mindre kommuner i Nordjylland, der kom og fortalte, at de havde stjålet med arm og ben hos jer, og så sagde I tak til hinanden for det, og det er da lidt fantastisk. Signe? Nå, jeg vil sige, altså vi i det her, hvad hedder det, kultursamarbejde, vi har fra... hvad hedder det, det 0. år til 9. klasse. Altså det er jo også noget, vi laver på tværs af kommunerne i vores område. Og det synes jeg, der er med til også, at vi får nogle input. Særligt en lille kommune, vi har brug for også at få noget inspiration, men kan jo i høj grad også være dem, der inspirerer. Men ellers så er det jo øjne og ører åbne, og så vil jeg da sige, det skal selvfølgelig også være noget af det, som der også kommer som et ønske ind imellem fra borgerne om, hvad det i virkeligheden er, man også gerne ønsker af kulturen. Ja, fordi det er måske også et af de skismager, man står i, når man udvikler medkultur eller udvikler kulturen. Er det for at tiltrække de nye borgere, turisterne, dem der lægger nogle penge, eller er det for borgernes skyld, altså dem der bor der allerede, og som jo i virkeligheden betaler gildet, skatteborgerne i kommunen. Hvordan er det, man gør det? Og det sidste spørgsmål, jeg vil stille jer i forlængelse af det der, nu har I god tid til at tænke over det, fordi det går på næste valgkamp. Og hvordan har I tænkt jer at bruge kulturen? Fordi det er jo noget af det, vi i Biblioteksforeningen og i det hele taget i dansk kulturliv taler meget om. Hvordan får vi kulturen ind på den politiske dagsorden? Hvordan har I tænkt jer at bruge kulturen som det aktive våben, når I skal i valgkamp om 3-4 år? Mm-hmm. Jamen, hvis jeg skal starte, så vil jeg sige, det bliver da en lang valgkamp. Men det må vi jo tage med. Ja, det var faktisk meget tankevækkende, at der skulle have været en kulturkonference inde på Christiansborg. Var det i forgårs? I går. Det var i går, der blev aflyst. Mm. Jeg tænker på, at fordi der var travlhed på borgen. Jeg tænker, at det var nok mange andre områder, hvor det ikke var gået. Det er fordi, jeg hørte P1. Nå, men det du spørger til omkring det andet, det er, jeg tænker lidt, at om det er egne borgere eller borgere udefra, jeg tænker lidt, vi er alle sammen bredt i kulturen, der er masser af koncerter, vi skal alle sammen tilbage til festivaler og det, der ligger i pipeline nu, fordi det har vi savnet i 2 år. Men vi skal også tænke på de der niche, nogen vi laver i vores egen. Altså vi har jo eksempelvis gennem en del år lavet noget, der hedder
poesi på en torsdag. Det vil sige, den første torsdag i hver måned, der er der poesi. Altså, der kommer kendte forfattere og læser op, og nogle lokaler, og nogen fra vores Dansk Talentakademi, fra vores forfatterlinje osv. Det er jo berigende for de 100-120 mennesker, der er fuld hus hver eneste gang. Så jeg tænker, vi skal jo finde de der nicher, hvor vi siger, vi beriger nogen inden for vores egen. Det er også det her også. Vi har også klassisk festival, der har været i rigtig, rigtig mange år, og bliver større og større. Det ved vi godt, der er smalt publikum til. Men vi skal jo forsørge kun det hele. Men samtidig med, at der jo kan der være en koncert nede i vores anlæg, hvor der er 3.500 mennesker, og der kan være der er rock, og hvad der nu er alle steder, ikke? Og der kommer mange tusind mennesker. Så jeg tænker, jeg tænker ikke så meget som tiltrækning. Jeg tænker egentlig mere på, hvordan kan vi berige de mennesker, der er i vores kommune, fordi den gode historie skal nok fortælles ude omkring. Og så omkring valgkamp. Skal jeg gemme den? Nej. Den tager vi nu. Men jeg tror, jeg tror, det handler om bevidstgørelse. Vi sidder alle sammen lige med vores budgetter nu, og første del, altså, og kigger frem mod næste år. Vi skal lægge 1% besparelse ind. Jamen det er klart, der kommer der også røster, der siger, 1% kulturliv, de kunne jo godt spare 5% eller 10%. Og så kommer der andre, der siger, det batter jo ikke ret meget i forhold til social og sundhed og børn og børneområdet osv. Jeg tror, det er en talesætning af hele tiden bevidstheden om, og det er den, jeg har i forhold til den historie, jeg fortalte tidligere, det er, vi må ikke give køb, vi må ikke give slip. Vi skal ikke bare hele tiden snakke om at få nye penge, men vi skal se om, hvordan vi hele tiden kan gøre os skarpe. Fordi vi skal også spare den 1%, men det er den udfordring, vi står overfor. Og skal man spare på kulturen, det er nemmere for nogen at gøre hele vejen igen. Hvorimod, lige snart vi kommer til lukning af skoler og mølleopsætning, så skal man gøre det første år. Der var et godt råd der. Ja. Tina? Ja, altså for mig, min politiske vision, det er i alt, hvad jeg foretager mig, det er som politiker, det er at skabe højst mulig livskvalitet i alle aldre. Og der er der jo ingen tvivl om, også med det, vi har hørt i dag, og det, vi alle sammen står for, at der spiller kulturen bare en utrolig vigtig rolle. Og det gør den både i forhold til de tilbud, vi har, altså sådan det, man kan gå til, det, man kan opleve osv., men i høj grad også i den måde, som vi er sammen på, og den måde, vi også kommer til at skabe kultur selv. Så jeg vil sige, ja, det vil være højt prioriteret, men det vil måske være i en lidt sådan malet med en lidt bredere pensel, end det, som man måske sådan lige tænker, når man siger kultur og kulturpolitik. Yes. Vi har et rigtig godt og varieret kulturliv i Aalborg, som jeg er sikker på, at vores borgere allerede nu sætter rigtig meget pris på. Og de har jo også svaret, at det er det, der betyder mest for dem overhovedet. Noget af det, som jeg tror, vi mangler, det er at være bedre til at formidle det til de mange nye, der kommer til byen. Vi er jo en stor uddannelsesby. Vi har 20.000 studerende gående ude på universitetet. Der kommer mange hver eneste år nye studerende, som skal finde ud af at finde deres vej i det der kulturliv. Og de fedeste rockkoncerter, dem skal de nok få øje på. Men det, at vi også har et kulturliv, som er så meget bredere end det har vi en opgave i at formidle, tror jeg. Og så tror jeg, i forhold til en valgkamp, der tror jeg, noget af det, som jeg vil have meget lyst til i hvert fald, om der så er kunder til det i butikken, det må vise sig. Men noget af det, jeg har lyst til, det er at vise alt det, kulturen kan. Altså ud over det, at vi kan opleve sublim kunst, at kunsten så også kan noget, gøre noget ved os, kan berige os, udvikle os, få os til at rumme eftertanke, få os til at blive mere mangfoldige i vores tænkning på, hvordan verden kan være. Alt det, som den også kan, plus det, vi så kan over i kulturvitaminer, hvor det decideret kan bruges til at gøre noget godt for syge mennesker. Alt det kan kulturen. Det skal vi være bedre til at vise. Jeg kan godt sige, at I har meget mere på hjertet. Men vi har ikke tid. Fordi den er gået. Er de ikke gode?